Og hej, har du lyst til at være med på mandag live til årets sidste sit? Nu nærmer vi os årets korteste dag. Solværv, og vi slutter også snart et spændende 2022. Så hvis du har lyst til at sidde sammen med os, og kontakt det, som der er blevet sat i gang i 2022, som du nu skal bringe med ind i det nye år. Altså det, som du gerne vil give fokus og næring til, så det kan blomstre i dit 2023. Ja, for der er sket meget nyt i 2022, faktisk. Og noget af det, du skal bruge videre frem, altså noget af det skal du bruge videre frem, og noget af det skal ikke have plads fremover. Er du så klar nu til en frisk genstart i 2023? Og det gamle, der hænger fast nulstillelser, hvor det nye, du egentlig ønsker, får plads til at udfolde sig. Ja, altså 2022 har budt på ufattelige mængder information og hændelser, og mandag aften, der udnytter vi det momentum, der er lige nu. Solværv, årets korteste dag, er lige om hjørnet. Og herefter vender naturens kredsløb og starter på ny. Ja, på samme måde så starter der også et nyt kalenderår, som også er et kredsløb, og vi vil også gerne invitere dig til en aften mandag, hvor du ligesom naturen nulstiller og starter på ny. Så er du klar til ligesom at have lyst til at nulstille dit liv sammen med os, så alt det du ikke skal bruge, det kan du lade ligge, og det som du skal bruge, det kan du tage med dig ind i 2023, så du kan starte på en frisk, på dit nye kredsløb. Så kommer vi med. Det foregår live på mandag kl. 20.30. Kommer og aktiverer din nye start heroppe til din juleferie. Det er det, vi gør nu her, hvor vi måske lidt sænker tempoet en lille smule og har noget juledag. Så er det faktisk et godt tidspunkt at starte det nye op, så det ligesom kan ligge og begynde at simre lidt af sig selv. Og sådan stille og roligt begynder at udkrystallisere sig inden i dig. Sådan når du så er klar til igen at tage action i det nye år, så har du allerede fået kontakt til det nye nu her. Ja, og vi starter jo først op den 9. januar igen. Mandag den 9. januar. Og vi synes, der er meget, der tyder på faktisk, at der for alvor er mulighed for, at der kan komme rigtig meget fart på udviklingen i det nye år. Mm. Så hvis du også mener, at 2020 blot var en optakt 2022, sagde jeg ikke det? Nej, okay. Hvis du blot mener, at 2022 var en optakt til transformerende 2023, så forbered dig sammen med os mandag aften på det. Så du også kan få hul på det nye og skabe det gennembrud, du står ved og har ventet på. Måske jeg er kommet lidt i gang med. Ja. Vi hedder Maria og Nicolaj. Ja. Og til daglig, der træner vi dig i at se, hvordan det, du tror, er din hemsko og det store problem i dit liv i virkeligheden er et uudnyttet potentiale i dig, der vil bringe dig hurtigere frem til det liv, du drømmer om. Ja, så mandag aften, der har vi primært fokus på at guide dig ind i en tilstand, hvor du ligesom kan nulstille dig selv. Så kom og vær med i morgen aften, hvor vi så laver den her optakt til 2023 gennembruddet. Og vi slutter af med i morgen en heartfulness-sætning. Og det er altså kl. 20.30 på Facebook og på YouTube. På den kanal, der hedder Maria Hjelmborg. Men du kan også møde op og være med her i stuen. Det er kl. 20.15, du så kommer på Mosevej 16 i Freltofte her på Fyn. Så håber vi ses. Ja. Og del jo gerne med dem, som du kan mærke også gerne vil, altså også vil have godt af at få ekspanderet deres indre kontakt og dem, der ønsker at skabe mere alignment i deres liv. Del endelig det her. Del. Ja. Vi ses i morgen. Vi ses. 30.